Jeg elsker mit arbejde. Det er det bedste i hele verden. Det er så livsbekræftende at være med til den udvikling, der er, fra vi får dem, og til vi trygt kan sende dem i børnehaven som nogle hele små mennesker. Where are you on your way? If we play, it would make my day. I finally found a place for you and me. Can't you see my open? Den kommunale dagpleje i Egedal Kommune er et professionelt dagtilbud, hvor medarbejderen passer 3 til 4 børn i eget hjem. Det er en lille gruppe, så de får hurtigt en følelse af at blive set og hørt. Det giver mig en tryghed, at det er den samme voksne. Der er ikke udskiftning, og det giver også mit barn en tryghed. Vi øver børnene i selvhjælpenhed, hvor deres selvværd bliver bedre. Pensel. Vi går i heldags legestue 1 dag om ugen. Tegner du din hånd? Hvor er du dygtig. Vi tror på, at læring finder sted gennem leg. Vores dagplejer, hun er både en omsorgsperson for børnene, men hun er også en person, der har fokus på børnenes udvikling. Vi prioriterer en aktiv hverdag og udelivet højt. Vi har et fleksibelt gæstesystem, hvor pasning finder sted hos en gæstedagplejer eller et gæstehus. Man nævner, hvilket barn der kommer, og kan I huske, hvad vi lavede sidst, at det barn var der. Og børnene glæder sig rigtig meget. Der er fokus på efteruddannelse og faglig sparring til alle medarbejdere. Men i forhold til læreplanerne, så skal vi lige have planlagt det næste forløb. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man har den gode normering hele dagen. Egedal Kommunale Dagpleje. Her er der ro til nærvær og tid til udvikling. Kom gerne og besøg os og læs mere på egedaldagpleje.dk.